Jeg vil gerne læse fra Efeserbrevet 1:1. Paulus, ved Guds vilje, Kristi Jesu apostel, sender hilsen til alle de hellige, som er i Efesus, dem der tror i Kristus Jesus. Nåde være med jer og fred fra Gud, vor Fader og Herren Jesus Kristus. Lovet være Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som i Kristus har velsignet os med al den himmelske verdens åndelige velsignelse. For før verdens grundvold blev lagt, har han udvalgt os i ham til at være hellige og uden dadel for sit åsyn. Og han har i sin kærlighed forudbestemt os til barnekår hos sig ved Jesus Kristus ifølge sin egen viljes beslutning. Til lov og pris for sin nådes herlighed, som han skænkede os i den elskede. I ham har vi forløsning ved hans blod, syndernes forladelse, så rig som Guds nåde er, og den gav han os i overstrømmende fylde sammen med al visdom og forstand. Da han fortalte os sin viljes hemmelighed, ifølge den beslutning, han havde taget ved sig selv, om den frelsesplan i tidernes fylde, at samle alt, både det himmelske og det jordiske i Kristus. I ham har vi også fået vores arvelod. Vi, som forud var bestemt til efter hans forsæt, der virker alt i overensstemmelse med sin egen viljes beslutning, for at vi skulle være hans herlighed til lov og pris, vi som allerede tidligere havde håbet på Kristus. I ham blev også I, da I hørte sandhedens ord, evangeliet om jeres frelse, ja, i ham blev også I, da I kom til troen, besejlet med Helligånden, som var forjættet os, og som er pant på vores arv, så hans ejendomsfolk kan blive forløst, hans herlighed til lov og pris. Derfor kan jeg, siden jeg har hørt om jeres tro på Herren Jesus og jeres kærlighed til alle de hellige, ikke holde op med at takke jer, når jeg nævner jer i mine bønner, og jeg beder om, at vor Herres Jesu Kristi Gud, herlighedens Fader, vil give jer visdoms- og åbenbaringsånd i jeres erkendelse af ham, og at han vil oplyse jeres hjertes øjne, så I forstår, hvilket håb han kaldte jer til, hvor rig på herlighed